Hvad så, Simon? Hvor er vi henne? God med dig, Emil. Hvor er vi henne? Oh, vi er hjemme med mig. Nå, fedt. I Herning. Hvor fanden er Herning? Det ligger i Jylland. Ja. En time kørsel fra Ry. Vi er faktisk skulle stå. Sejt. Nu tænder jeg fandme lyset, homies. Må jeg se? Hej og velkommen til den her video. I dag der smutter vi til AJ District Tour. I Halag, i Skive. Og i Søften ved Omega Skate, der ligger nær Aarhus. Så der smutter vi bare hen. Ikke, Simon? Hvad skal vi være til afsted, Jonas? Synes du det? Ja, det synes jeg faktisk. Ja, det synes jeg, vi skal. Bare tage afsted. Så er vi på ture, eller på vej, drenge. Midwest. Shout out to Jonas. Det er Hayden. Det er Hayden. Kom nu. Flip check. Yeah, boy. Så er vi ankommet første stop. Yes, yes. Hælde af. Åh, jeg har en ben! Hvad skal det bare være? Jo! Dag, John. Dag. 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 Velkommen. Hej. Kom du lige til at spænde den ind i lige en nap. Ej, hvor er den fin. Ja, den er ikke, hvor lækker. Jo, den er fin. Den er dejlig. Og så fede tribuner. Lav. Fede tribuner. Ja. Jo, spændende. Hvad så der? Hvad sker der? Jeg er lige på en nyt dæk. Hvad så, dreng? Hvad så? Hvad så med, hvad skal der ske? Vi er ude på AJ District Tour, ude at promovere alle de nye District HT og S-serien. Og mig. Og den nye danske Flowrider på District Hunter der. Skud til mig. Skud til Anders. Og det er så de del der. Ja. Yeah. Do you say hi to Emil Vlogs? To what? To Emil's vlog. Hvad så, Jonas? Skal du have nogle clips? Ja, jeg skal have en kort video på den der AJ-rappe. Han lander den ikke. Phew! Se, hvad jeg sagde. Der var catchy den der, mand. Like lige den her video for Joas. Ja. Like den. Like den her video for Joas. Det var kun trippel. Like. Var det? Jeg troede, det var kort. Så lad os lige okay. Lade okay, klik lige på kortet, hvis det var trippel eller kort. Jeg er forvirret. Det er trippel, tror jeg. Ja. Super. Thank you.
Hvordan synes du, det gik, Jonas? Åh, jeg har lyst til en hotdog. Hvad får du bare lyst til en hotdog nu på? Flipjack 4. I am the one, the way your son don't need the gun to get respect up on the kan du klips? Har du noget at sige? Jamen det har jeg. Ja. Vi er jo i dag i Skive. Halløj. Ja, halløj. Den fedeste halv Danmark. Ja. Selvfølgelig er det det, for jeg har været med til at bygge den. Vi har besøg af AJ Scooters. TV Midtvest er her optaget. Derovre. Okay, Svende, hvad laver vi? Vi kører løbehjul. Vi kører løbehjul. Jeg er lidt som Pix på igen. Men man må ikke køre med Pix ind i U-rampen, så jeg skulle tage dem af. Altså, han havde taget Pix af lige før. For at kunne køre ind i U-rampen, men det gad jeg ikke mere. Skal vi lave en hurtig, et virkelig hurtig combo? Ja, en hurtig combo. Altså, er der ingen... Vi laver en hurtig combo med Storm og dig. Okay, Oscar. Okay. Ja, ja. Yes. Det gik da meget godt, det der. Jeg prøver igen. Okay. Back up. Back up. You! Back up. Back up igen. Okay. Klik på kortet, hvis Anders lader det her trick. First try. Okay. First try. Rum bagl, rum på. Wow. Jeg bliver ved, jeg bliver ved. Ja. Jeg bliver ved. Jeg bliver ved. Jeg kan ikke se det der. Hvad synes du, det gik med det? Det gik rigtig godt. Det var sjovere end den, vi lavede på Street Dome. Hvad nåede det så? Kom, du er fandme godt. You! Klar. Det der, det er den nye iPhone 7. Hej mor! Hvor er iPhone 7'en? Hvad skal du for? Vi er ikke hej. Hej mor! Hej mor! Okay. Se dig iPhone 7. Er det ikke ny iPhone 7? Hvad? Det er iPhone 7. 8. Hvad? Ja, det er iPhone 8, den her. Ja, iPhone 8. Ja, yeah, iPhone 8. Ja. iPhone 8. Ja. Yes. Sådan der. Så kører vi bare. Hvad er der at sige? Autograf. Ja. Hvad kan vi ellers sige? Det har været en syg dag. Ja, vi har Richard Singe her. Say hi to the vlog. Yo. And Louis Crampton. Tak for vores. Pizza. Så er der sgu pizza. You. Olle. Skal vi bare begynde? Det kan ikke blive bedre, det der. Nej. Det er mange forskellige. Det, der skal ske nu, er, at vi daffer til Omega. Aarhus. Tæt på, ja, Søften der. Søften. Ja, det. Så vi ses til Skive. Kommer snart smag. Jo. Har du nogle sidste kommentarer? Ja. Husk at følge kanalen, hvis du ikke allerede gør det. Ja, lige præcis. Og like den her video, hvis du gør det. Så peace out. Jo, jeg er desværre kommet til at bruge alt på kommentarskåret. Jeg har skudt den her vlog af. Like, hvis du godt kunne lide videoen, og subscribe, hvis du ikke har gjort det. Ses.